Det er grillmesteren Daniel, der står på det her hen i dag. Og vi har kun fået fat i nogle miniatyrpølser. Jeg jo kun halvdelen. Det er jo godt, det er jo nok, det er jo nok, det er jo nok. Din mor sagde halvdelen. Nå, okay. Så. Okay, han er heller ikke kommet endnu. Er han ikke? Ja. Kan han komme hernede, når det er, eller hvad? Ja, det skrev jeg jo, fordi jeg havde sendt den mail til, som jeg sendte til din mor og moster der. Det. Jeg sendte en kopi til ham. Ja. Okay. Jeg er godt, at der er mange mennesker ude.